dansk. Han havde dårligt sat sig i stolen, før kritikken begyndte at havle ned over ham, Danmarks nye kirkeminister, den 44-årige Manu Sareen. Flere præster mener, at den nye minister ved for lidt om kristendom, og de frygter blandt andet, at han vil tvinge vielser af homoseksuelle igennem. Manu Sareen er født i Indien. Han kom som 4-årig til Danmark. Han voksede op i et hinduistisk hjem, men for cirka 9 år siden valgte han at blive døbt i folkekirken. Men for nylig truede han med at melde sig ud igen. Bag kirkedøren i Løsningen nær Horsens er der skepsis omkring kirkens nye minister. Det er en mand, som måske ikke har så mange begreber skabt om, hvad kirke dybest set er for noget, og hvad kirken skal stå for, og hvad der er kirkens grundlag og dens grundvold og det hele. Det er særligt denne melding fra den nye kirkeminister, der er faldet ham for brystet. Jeg har jo vidt rigtig mange af mine venner også, og de kunne ikke blive videt i en kirke, og det har haft et stort problem med. Og så i ejerskab, så printede jeg en udmeldelse ud og skrev den lokale kirke på. Så har man ikke begrebet ret meget af, hvad der er kirkens indhold og basis og tro. Henrik Højlund står ikke alene med sin skepsis. Flere steder i landet kritiserer præst og kirkeministerens plan om at lovliggøre vielser af homoseksuelle. Det, der foregår i kirken, det er noget, der, hvad der skal foregå i kirken. Det er noget, som kirken må bestemme, hvad der kan foregå der. Særligt den mere bibeltro del af folkekirken mener, det vil være forkert. Ægteskabet mellem mand og kvinde har en særstilling i folkekirken, fordi det har Guds ord for sig. Det at blive viet, det at vise sin partner sin kærlighed, den tror jeg er fantastisk smuk, uagtet om man er mand og kvinde af samme køn. Selvom han aldrig selv er kommet meget i kirken, ja, så mener Manu Sareen, at han er i stand til at varetage ministeriet. Man skal ikke være teolog for at være kirkeminister. Man skal være chef for kirkeministeriet og for folkekirken. Og det er det, der er min opgave, og den har jeg tænkt mig at løse, fordi min rolle bliver også at bringe den danske folkekirke ind i det her det nye årtusind. I kirken i Løsning er sognepræsten trods alt villig til at give den nye minister en chance. Til syvende og sidst kommer det an på, om han er en dygtig politiker, om han kan finde ud af sit område på den ordentlige måde, og om han kan finde ud af faktisk at leve op til det, som i hvert fald er den ene del af regeringsgrundlaget, nemlig at man vil skille mellem politik og teologi, mellem troen i kirken og så bare det rent rammemæssige. Udover at lovliggøre vielser mellem homoseksuelle, så vil den nyudnævnte minister nedsætte et udvalg, som skal tage stilling til, om kirke og stat skal adskilles.